og velkommen til vores videofremlæggelse af SOD. Vi har arbejdet med Mars Rundt-projektet, og vi skulle fremstille et forsøg, der var relevant i forhold til overlevelsen på Mars. Vi har arbejdet med musik og bakterier i forhold til, hvordan musik påvirker væksten af bakterier. Inden for teknologi, der har vi arbejdet med Bellevins grupperoller og den interaktive lineære udvikling. Inden for matematik har vi arbejdet med fremstilling af matematiske figurer, og inden for de naturvidenskabelige fag har vi arbejdet med den hypotetisk deduktive metode. Vi skulle lave det her forsøg, hvor vi spillede musik for vores bakterier, for at se hvilke der sådan voksede bedst. Og derfor lavede vi de her lyserøde kasser af sådan noget lyserødt flamingo, hvor vi havde tripletter, og inklusiv det, så havde vi også en kontrolkasse. Og det er simpelthen for at få undgået alle de her fejlkilder. Og af de her kasser havde vi 5, inklusiv kontrolkassen, vil jeg mærke. Og i de 4 af dem, der spillede vi så musik. Der spillede vi i den ene, der spillede vi noget akustisk musik. Så i den anden, der spillede vi noget heavy metal. Og så spillede vi noget dubstep, og så spillede vi i den sidste noget klassisk. Og det var og så inden vi gjorde det her, så gik vi så op for at lave en forsøgsrække over ved biotek, for at finde ud af, hvilken opløsning af bakterier, der ville være bedst for, at bakterierne simpelthen ikke bare groede frem over natten. Det ville være sådan lidt problematisk. Og så stod de ellers bare ved hver deres computer og spillede musik. Frem til vores hypotese har vi undersøgt forskellige forsøg med både planter, heste og iskrystaller. Det viste sig, at planterne havde en meget positiv påvirkning med klassisk musik, men heavy metal det overgik i klassisk musik. Og det skyldes de høje toner, som får planterne til at reagere. Forsøget med hestene viste sig, at countrymusik havde en beroligende effekt på hestene, men hvorimod rock og jazz det havde en mere urolig effekt, og det gjorde hestene mere aggressive. Og det skyldes tempoen og det larmende og stressende effekter, det havde. Forsøget med iskrystaller viste sig, at rolige og lange toner gav en symmetrisk vækst. Vores hypoteser har vi udarbejdet efter de forsøg, vi havde undersøgt. Og der fandt vi frem til, at klassisk musik påvirker bakterierne til at vokse i symmetriske mønstre i stort omfang. Dubstep påvirker bakterierne til at vokse i asymmetriske mønstre og ikke så stort omfang. Akustisk påvirker bakterierne til at vokse i symmetriske mønstre, men ikke så stort omfang. Og heavy metal vokser i asymmetriske mønstre, men meget stort omfang. Den hypotetiske deduktive metode går ud på, at man danner en hypotese ud fra teorier og erfaringer, så man enten bekræfter eller afkræfter i et forsøg. Afkræfter man hypotesen, så trækker man nyt viden ud fra det forrige forsøg, så man så kan lave en ny hypotese ud fra, som I så igen bekræftes eller afkræftes i forsøget. Og sådan fortsætter man indtil man får bekræftet sin hypotese. Og når man så endelig får bekræftet sin hypotese, så gentager man forsøget flere gange, så man er sikker på, at resultatet ikke bare var tilfældigt. Og den her metode har vi f.eks. brugt til forforsøgene, og vi har brugt den til at lave kasserne, de lydtætte kasserne, og det endelige forsøg går i gang. Resultaterne for uden musik kasse A, det er, at den mister hurtig vægt, som I kan se her, men det er fordi, at den spiser vækstmediet. Og så stiger den meget let, fordi at der er flere bakterieceller, og den påvirkes ikke af andre faktorer, f.eks. fra vibration af musik. Så har vi akustik, og den falder stille i vægt. Det er fordi, den spiser vækstmediet. Men som I kan se, så er der ikke sket en fejl lige her. Så er der kasse C, og det er heavy metal, og den tredje dag, som I kan se her, der påvirkes den mest af vibrationer fra musik. Og det er fordi, den spiser hurtigt vækstmediet, sådan at samtalerne former sig hurtigt, og de stiger i vægt. Og så får vibrationerne, som får bakterien til at reagere. Og så er der kasse D, dubstep, og den har ingen udvikling af musikkens vibrationer. Og så er der kasse E, og det er klassisk, og der er sket en lille udvikling her, men det er ikke brugbart, så det er ikke stort nok. Og så er der kasse E, og det er klassisk, og der er sket en lille udvikling her, men det er ikke brugbart, så det er ikke stort nok. Vores konklusion er, at heavy metal overgår klassisk musik, og det beviser vi sådan lidt i vores hypotese fra synspunktet fra heavy metal. Og klassisk musik det har kun påvirkning på heste og iskrystaller, og derfor afkræftes halvdelen af hypotesen. Vi er hurtigt til at finde frem til, hvad vi gerne vil arbejde med,
og derfor vidste vi med det samme, hvad vi skulle gøre, og hvad vi skulle bestille hjem til vores forsøg. Derfor kunne vi lave en tidsplan, som vi nogenlunde kunne følge, som vi kan se hernederst. Men det, som forsinkede os, det var, at vi havde lagt vores forforsøg lige op ad en weekend. Derfor havde vi brug for en ekstra dag til at lave forforsøgene. Og derfor har vi en lidt længere brik her til vores forforsøg. Og vi opdelte gruppen, så vi alle sammen havde noget at lave, og for at udnytte hinandens kompetencer. Og det gav os en større personlig udvikling, når man ser på Belvin. Jo, men under teknologi, der har vi 2 udviklingsformer. Vi har den lineære herovre, og så har vi den interaktive. På den lineære, der har vi videnskaben hernede, hvor det er, vi tildeler os viden ved forelæsningen, vi fik med omkring Mars One, og så det ekstra materiale, eller det materiale, vi fik udleveret undervejs. Under opfindelsen, det er så der, vi begynder at brainstorme, og vi sidder og laver mindmaps over, hvad det er, vi er kommet frem til, og det er der, vi sådan bygger på ideen omkring vores forsøg. I teknologien her, den hænger egentlig lidt sammen med innovationen, for her i teknologien er det, vi finder ud af, hvad det vi kan bruge til at lave de her forskellige ting. Og så herover i innovationen er det så, at vi bygger vores kasser, og vi får lavet vores forforsøg og sådan noget, og vi får egentlig også lavet sådan forsøget egentlig, ikke? Og vi får afsluttet det. Og så herunder spredning, det fortæller jeg ikke om, det kommer helt ind på senere under realisering af produkt. Jamen, inden for den interaktive udvikling, der har vi, ligesom heroppe i Lina, der har vi noget viden. Altså det vi havde i forvejen for fysik og bioteknologi, og så det vi fik ved forelæsningen og ved det udleverede materiale. Og det skal så ligesom sådan puslespilsbrikken her viser, det skal arbejde sammen med teknikken herovre, hvor vi, jamen, der laver vi noget, der har vi noget vi har brugt før, altså for bioteknologi med bakterier og noget med fysik med noget lyd, og så også nogle teknikker vi tilegner os herunder. Altså det vi forsker, det bygger det ligesom ind over, ikke? Det kan hele tiden blive bygget op. Og så har vi noget organisation hernede, hvor vi organiserede altså de forskellige ting. Der var nogen, der gik over og lavede bakterierne, altså lavede forforsøgene og sådan noget, imens der var nogle andre, som gik over og lavede lyd og lavede vores kasser. Og så hernede, det tilegnede så vores forsøg, i stedet for et produkt ud af det her. Og så som konklusion på det her, altså hvad for en af de her, der egentlig er bedst, til det her, hvor du ligesom har en vidensbrik i det her, der kunne du nemmere få noget viden ind hele tiden, i og med at vi sådan forskede med det her med bakterierne og sådan noget, i forhold til herover, hvor du ligesom kun har den her startviden for at bevæge dig videre henad. Du har ikke, der kommer ikke noget viden ind her, for eksempel, hvilket der gør hernede, hvor det skal hænge sammen. Og så også fordi, at den her år, den er mere med spredningen, altså mere reklameorienteret og brandingorienteret i forhold til den her noget, som egentlig bare er, at du skal komme frem til det her noget. Ud fra forskning har jeg fundet ud af, at de forskellige planter reagerer til de forskellige toner, som der bliver brugt. I vores eksempel, der har vi lavet en kasse, lavet ud af kompakt flamingo, hvor vi har lagt de forskellige bakterier ned i en udhulet form, som I kan se på billedet. Oven på toppen af låget, der har vi lavet en tjekke, hvor det er, at vi har lagt en højtaler, således der kom lyd ind til bakterierne, sådan at de enten kunne vokse hurtigere eller langsommere. I fremtiden kunne man bruge et andet produkt end den kompakte flamingo for eksempel at have bedre temperatur eller for at få mere ilt ind til bakterierne. Lige er jo noget Belvin. Herover der har vi en Belvin-test, hvor alle gruppens medlemmer er repræsenteret fra starten af forløbet. Den minder mig om de andre 2, vi også har lavet i starten af forløbet, så derfor har vi kun valgt at inkludere den her. Herover har vi egentlig lavet fællesskab på gruppen i slutningen for at evaluere. Hvis vi starter med at se på Christian, så ligger han meget herinde i midten i starten, og har sådan set kun et område, han er lidt lille smule specialiseret indenfor. Hvis vi så ser heroppe på nummer 2, så er han blevet meget bredere og har fået meget flere kompetencer end før. Det er godt nok nogen af den samme retning. Hvis vi så tager hen, den lille af. Hun har mange områder, hun er sådan, har specialer i. Hvor herover der er hun blevet meget bred, men centreret hernede omkring. Så hun har simpelthen ændret udvist nogle andre evner normalt i det her forløb, men hun har et bredere område. Hvis så ser på Karoline, det er den røde, så har hun nogle punkter her omkring, hvor hun er meget god, som hun egentlig også har herovre af, men hun har simpelthen fået nogle nye punkter også, så hun har simpelthen udviklet sig, og så hun er blevet mere specialiseret og specificeret i de punkter, hun også var fin til før. Og så har vi Karl, det har den grønne fælder her.
Han er meget centreret mod midten, og er ikke særlig specialiseret. Hvorimod at han bliver meget bredere og mere specificeret her omkring, specielt op mod slavepiskeren, som han egentlig ikke var før. Ud fra det her kan man konkludere, at man i det her forløb bliver presset i forhold til, hvordan man normalt ville agere. Og i og med, at vi også dannede 2 små grupper, har man jo fået en masse nye roller, man normalt ikke havde fået, da det ikke var så mange medlemmer, og skulle lave en masse på meget kort tid, synes vi. Så derfor så er velbindelse grupperoller en god måde til at skabe roller på, og skabe grupper på, men at man godt kan tage højde for andre ting, fordi det kan nå at ændre sig rigtig meget. Så at man måske burde lave grupper efter arbejdseffektivitet og ambitioner i stedet for.